godt se det. Jeg tror, du er lige gammel. Jeg er også blevet en halv gammel efterhånden. Ah, du er sgu ikke så gammel. Du er i den knæ nu. Du ved jo ikke, hvor gammel jeg er. Jo, det er Altså, hvis du er halvgammel, så må det være 37. 74. Okay. Og jeg er 77. Det var du nemlig på Facebook. Har du også til noget tennis, eller hvad var det, du sagde? Jeg spiller tennis nu. Jeg spiller tennis, spiller badminton, og jeg går til fitness 2 gange om ugen. Altså, det er jo noget andre, de burde vide, så Ja. det er rigtig... Hvad siger du, du er i 2006? Det er godt. August. Ja, nej, jeg er født den 23. maj. Okay. Ja, så er det der eller andet. Ja, det er Ja. så er dig opstilling. Nu er vinderkampen, så du også får dig selv, ligesom statsminister. Det kunne man godt gøre, ja. Det tror jeg. Det er jo fordi, Kopsel står fotograferet, jeg kommer i tanke om. Jamen, det er jo det. Havheksen, den kender I måske godt, vikingskibet. Du var på besøg over på Samsø, og så besluttede vi os for, det var vi oppe at se. Det var vi også, det var godt nogle fantastiske områder. Skib og hele området, det var lavet om til stenalder bebyggelse og med mennesker og dyr og det ved ikke hvad. Så kom vi op til den her store, flotte skib. Der var slet ikke nogen andet end den enkelte mand. Så er der en pige, hun går derned, en pige, en god kvinde. Og så går jeg også derned. Så tænkte jeg skal da også gå ned. Så kommer vi derned, så sætter hun sig ned, og så kommer ham der, og så siger du skal prøve at have den over i hånden. Og så, jeg er jo gammel roer, sagde hun, så jeg kan godt se det her, det er lidt anderledes. De nye, der kører de jo frem og tilbage. Ja, der sidder de jo fast. Så tog hun sådan en der frem, telefonen. Så sagde han, kunne du ikke lige tage et billede af mig? Jo, det kan jeg jo også. Altså, jeg tog, og jeg trykte. Jeg tager lige et mere, sagde også et mere. Det gav også 2-3 billeder. Der er bare en enkelt ting, jeg ikke kan forstå sig, fordi man plejer at kunne se, hvad der sker. Så siger du vinder et forkert. Så du har taget dit egen øje. Men dengang her, der vendte det rigtigt. Tillykke, så du har fået 3 billeder af mig, så. Nej, et af gangen. Så det her, det er måden at holde sig i form på, og det vil Nick lige demonstrere. Det er godt for iskærsnerven. Ja vel. Jeg synes, at når jeg skal binde, jeg skal bare jeg bliver rigtig. Jeg skal sidde ned, når jeg skal have sko på. Jo, ja, jeg skal helst stå. Så, Men jeg skal lige have dem derop. ja. Jeg skal lige sammen. Vinde, så skal jeg lige sagt. Cirkuskloven, han skal også lige varme op. Ja. Jeg kommer ned, når det er slet ikke det. Jeg plejer at ligge ned på Det ryggen. er nemmere. Det kan da godt være, det er det her. Jeg skal nok lidt, jeg har min ryg, den er totalt lidt ned. Jeg skal ned på ryggen. Ellers så kan jeg nok ikke. Skal det være med begge tæer på en gang? Nej, en gang. Men det kan være, at bukserne lige strammer. Ja, nu er vi jo gået på noget andet. Hvad sker der nu? Er det ikke nu? det er en ny opgave? så. Det er en ny opgave. Ja, det må da vist være. Og inden I forlader arenaen her, så skal I alle sammen have kløet jer selv på næsen med stortåen. Okay, så kommer det til at blive lang tid. Jeg tager ikke invitere næste år. Hvad skal vi så ikke? Det ved jeg ikke. Hvad du skal? Jeg skal strække min iskærsnerve ud. Nå, jeg tror du skulle nå. Toren skal op til næsen. Jamen, det skal jeg også. Det kommer lige om lidt. Det er kun dig, der skal lidt. Ja. Fantastisk. Og det er tomt. Tåen, du kunne få. Man lytter længe efter bifaldet. Tak. Kom op på og kigge. Hvad siger du? Jo. Så det er i hvert fald interessant. Det er helt sikkert. Jamen ved du hvad, hvis der er noget du vil, så kan du bare gå ind på Google, så kan du bare bede om at se, hvad du gerne vil se. Ja, nemlig, ja. Så får du det jo også. Ja, det gør man. Ja. Jo. Jamen jeg ved ikke, det er godt, hvad det er mig, der er gammel. Så se Henning, han Du er heller ikke med. Hvad? Du er ikke på. Nej. Det er ikke så. Vi skal næsten se siden af hinanden. Er du heller ikke? Nej, jeg skal heller ikke.